Aquasense er en virksomhed, der beskæftiger sig med målinger og analyser af vand. Og det vi fortrinsvis beskæftiger os med, det er at fastslå noget omkring mængder og noget omkring kvaliteter. Så vi sælger og udlejer måleinstrumenter til at analysere på vand. Så noget af det vi gør, det er for eksempel at undersøge, hvad er niveauet i brøndboringerne til vandværker. Det kan have en vigtig indflydelse, fordi når man suger vand op fra undergrunden, hvis man så suger meget hårdt, og man ligger for eksempel kystnært, så risikerer man simpelthen at suge havvand igennem jorden ind i sine boringer og dermed op i drikkevandet. Derfor er det vigtigt hele tiden at holde øje med, hvad er for nogle vandniveauer, der ligger. Der kan også være andre forureningskilder, som man skal være opmærksom på. Og så må man så justere, hvor man suger fra, sådan så man hele tiden har det reneste vand, der kommer op til vandværket. Flowmåleren fungerer på den måde, at den via en sensor monteret i røret, typisk i den her situation i et kloakrør, måler den faktiske hastighed på spildevandet i kloakken og regnvand, hvis der er sådan noget. Det den gør sådan helt præcis, det er, at den skyder en ultralyd ud i vandet, finder en partikel i vandet og måler på, og den måler så ved at skyde gentagne gange på den samme partikel, hvor hurtigt partiklen rejser i vandet. Det giver en meget præcis hastighedsbeskrivelse. Når man så har en veldefineret rørprofil og en præcis niveaumåling samtidig med, så ved man, hvor meget vand der er, og hvor meget vand der kommer forbi på et givet tidspunkt. Det giver den her helt præcise opmåling af rørsystemerne, deres kapacitet, deres evne til at håndtere spildevand og regnvand. Vi bruger det til at hjælpe blandt andet rådgivende ingeniører og forsyningsselskaber rundt omkring i Danmark med at efterkalkulere deres beregningsmodeller på forsyning på ledningerne. Og så bruger vi det til at søge efter uønsket vand. Nogle er gået ind, især de store kommuner i Danmark, og begyndt at lave tiltag til avancerede styringer, hvor når der kommer et regnvejr ind i et kvarter af byen, altså et område af byen, så lukker man pumpestationer ned i de andre områder af byen, sådan så man kan få sit regnvand igennem og ned til rensningsanlægget, uden at du stuer op. Man kan næsten forestille sig, hvis du tager vand ind fra alle områder på én gang, og der kommer rigtig meget et sted fra, så bliver mængden for stor. Men der kan du simpelthen bruge en del af kloaknettet som buffer, hvor du lukker et område ned og så siger, nu tager vi ikke vand herfra i en times tid. Og de her ekstreme regnvejrshændelser, de varer jo sjældent mere end 10 minutter, et kvarter, måske en halv time. Så det er et spørgsmål om lige at stue op en halv times tid, og så kan du komme af med den store vandmængde, der kommer, uden at lave skader. Det er jo en interessant måde at prøve at optimere brugen af sine kloakker på, uden at man skal bygge kæmpe store bassiner, eller man skal lave meget, meget store rørdiameter. Eller, som det jo desværre ofte er i dag, at man simpelthen åbner et spjæld ud til en sø eller en å, og så bare lader sit spildevand urenset rende ud, fordi der er ikke andre muligheder. Her har vi en af de andre ting, vi har med på messen. Det er en Partec turbiditetsmåler. Den måler, som sagt, turbiditet i blandt andet spildevand. Den kan som noget lidt specielt beskytte sine sensorer ved, at den simpelthen kører dem i hus, når den ikke bruger dem. Når man sidder i spildevand og måler, så er man meget udsat som sensor. Og fordelen ved det her, det er selvfølgelig, at man ikke skal vedligeholde så meget, man skal ikke skifte så meget, man skal ikke kalibrere så meget, når man sidder beskyttet. Ude på åer og søer, der er vi med til nu at prøve at måle online, sådan så man ved, hvad er flowet i åerne, og hvad er niveauerne. Det har meget at gøre med vandløbsvedligehold, altså hvor tit skal man lave grødeskæring, hvornår skal man lave grødeskæring. Når vandplanterne gror i vandløbet, så bliver vandløbet smallere og smallere, så vandet får mindre og mindre plads at løbe på. Og til sidst så stiger niveauet så meget, så det render ud over markerne, og det er der selvfølgelig en del landmænd, der er kede af. Men der er også mange bynære områder, hvor det simpelthen bliver et problem. Fordi når åerne står meget højt, så kommer grundvandet også til at stå højt. Det vil sige, når det begynder at regne, så regner vandet ikke af, så står det i haver og i lave områder og laver søer, som er kedelige. Og vi håber jo meget, at kommunerne efterhånden begynder at tænke de her systemer sammen, sådan så vi har regnvand, vi har grundvand sammen med åer og søer, sammen med kloakker, så man kan få sådan et helhedsbillede
af vandets vej igennem Danmark. Og det er noget af det, som vi prøver at gøre ved så at have trådløs dataopsamling. Så kan flere forskellige afdelinger bruge de samme data. Så dem, der arbejder med åer, kan se, jamen, hvordan er kloaksystemets belastningerne. Dem, der arbejder med kloakker, kan se, jamen, hvad er niveauerne rundt omkring i åerne. Hvor har vi mulighed for, og hvor får vi problemer henne. Man kan jo sige, at med de klimaforandringer, som der er for øjeblikket, og med det fokus, der er på vandmiljøet, jamen, så bliver der stillet flere og flere spørgsmål, og vi håber, at vi vil være en stor del af dem, der leverer nogle af svarene.